Nå ja, det filmer også. Ej, hallo! Jeg sætter afsted om 4 minutter. Vi skal i forhold til den grønne vand på en Det er godt, Pascal og Søren. Pisse godt. Det var kort! Jeg tager telefonen. 3 kilometer endnu, drenge. Det er godt. Det er godt løbet, Søren. Kom nu, Gina! Nej, ind i mål! I mål, din klovn! Kom nu!